Didn't. Anyways, I would like to try. Ja, det. Æblekage. Æblekage. Ja, æblekage. Æblekage. Du skal lave en æblekage. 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 Det kan du godt. Adams æble. Ja. Den er bare, den var så Jeg har en god. hus. Ja. Og så er der den der mændevims. Og ved du hvad, der ligger på DR-TV? Det kan godt blinke lidt. Hvorfor det? Ja, det har jeg faktisk set. Ja, den er, ja. Det er sådan set en af de bedste. Det var rigtigt. Ja, men jeg tror nu, at jeg synes, at Adams Det der æbler var det problem, bedste. det er, at den får så kun med det er dansk tale og dansk undertekster. Det er lidt svært for hende. Hvor hun kan lære. Ja, hun kan lære. It tastes good, my love. Ja. Den smager virkelig godt, den her. Det er også godkendt. Det er lang Æblekage. siden, vi spiser så godt. Æblekage. En æblekage. Men jeg tænker, I kommer til at When you spise come godt over ud her. to the West, they say it's not æbler, it's ævler. Ævler. Hvor der har det ævler.